Jeg hedder Mikkel. Jeg er maskingast her ombord på Esbern Snare. Min daglige funktion det er teknisk vedligehold af skibets systemer. Under FOST der er det min opgave at sørge for, at skibet fungerer under de her krisescenarier, vi har. Især under vores BDX'er, som står for Battle Damage Exercise, hvor skibet går i stykker og der er nedbrud, så er det min fornemmeste opgave at holde styr på det agterste maskinrum, hvor der typisk er større fejl, og de fejl er ofte meget komplekse. Men med en god ballast, så plejer det nu nok at gå. Jeg er sikker på, at FOST det gør individet stærkere. Jeg er sikker på, at FOST det gør, at man tænker mere over, hvordan man skal handle i pressede situationer. Jeg tror også, det hjælper noget, når man kommer hjem igen. Fordi man lærer ting, fordi man kommer ud i situationer, man ikke er vant til. FOST gør meget ud af at få holdet til at spille sammen. Det er detaljen, det handler om. Det er ikke så meget det store billede. For det store billede det skal nok komme, så længe du har styr på dig selv, og du har styr på, hvordan du selv skal agere. Så skal det nok komme. Jeg hedder Carsten. Jeg er våbentekniker ombord på Esbern Snare og har speciale i 35 mm kanoner. Og nyligt uddannet på vores store 127 mm kanon. Og så ellers så virker jeg i et våben repair team sammen med min elektronikmarker, som hedder Kasper. Og vi har til daglig huse op i formasten, hvor vi foretager reparationer af blandt Smart S og Sears-sigter og alle mulige andre gode ting. Blandt de tunge maskingevær og let maskingevær på signaldæk. Skibet og jeg har forberedt os til FOST i cirka 2 år. Jeg er ansat i april 2015 og har sådan set næsten brugt al min tid her ombord, udover min uddannelsestid, på at blive klar til FOST. Og vi har været i Neustadt 2 gange med skibet, og hvor vi har kæmpet den interne kamp, og det har været nogle rigtig gode kurser. Og vi har sat næsen op efter FOST, og hvor vi virkelig var klar til at få den helt store tur på hattepuljen med hensyn til at blive uddannet af nogle af verdens bedste søfolk. Og det har vi glædet os rigtig meget til. Det er på alle ledere, at vi bliver bedre, når vi kommer igennem det her forløb her. Fordi at vi får både et bedre sammenhold ved, at vi kommer igennem så mange BDX-øvelser. De tvinger os til at hele tiden at justere vores procedurer, så vi kan tilpasse os nye forhold, som der altid vil være i de skiftende scenarier, som skibet muligvis kan blive udsendt i. Vi får råd og vejledning fra nogle ekstremt erfarne søfolk. Og de laver bare en pissegod uddannelse herovre. Jeg hedder Louise. Jeg sidder heroppe på broen som taktisk kommunikatør og er chefens stemme udad til resten af styrken. Og skal sørge for, at vi kan få beskyttet vores MEU, som er vores mission, som vi skal sørge for kommer helt skinnet igennem, når vi kører de her krige. Generelt for mit vedkommende, så er FOST meget givende. Man lærer hinanden at kende på forskellige punkter, forskellige planer og samarbejder på tværs af organisationen og skal prøve at få det her til at lykkes. Og vi kan få lov til at nørde i vores fag for en gangs skyld. Vi kan nørde i vores taktiske kommunikation og blive bedre til det. Og det giver ret meget, for mig i hvert fald, at man kan dygtiggøre sig på en rigtig, rigtig fornuftig måde. Jeg hedder Jan Toning og er læge på krigsskibet Esbern Snare. Jeg er officer i reserven, og jeg har fået en kontrakt til at være med til at køre det her skib op på lægesiden og medical-siden, så vi kan komme igennem det, der hedder FOST, Flag Officer Sea Training. Det med en førstehåndsindsats, og man ligesom kan stoppe ulykken, som vi kender fra vores eget førstehjælpskursus, det er ekstremt vigtigt, når man er på sådan et skib, for ellers kan en lille brand udvikle sig til noget meget voldsomt, som måske kan gøre, at man mister hele rum eller et halvt skib. Og det samme med såret, at man kan stoppe en sådan, skræmmende blødning og give den her livreddende førstehjælp. Og så kan man så overgive det til et større vidensniveau, og så kan det gå op, så det til sidst bliver lægen, der står med afgørelsen, om patienten skal evakueres eller ikke evakueres, eller måske endda kan komme tilbage på sin post i klart skib. Så det er sådan overordnet, hvad hele træningsprogrammet går ud til, og der har England en rigtig stor erfaring med det, og det får vi så hjælp og støtte til. Det er klart, når man ikke har været vant til at træne på den måde, så
så er det en stor overgang at komme til, og man starter i et højt tempo. Men de er meget, meget pædagogiske, og de vil egentlig det bedste. Og så skal man så forsøge hele tiden at have et mindset, så man er modtagelig for læring hele tiden. Jeg hedder Mathilde Frost Jensen, og jeg er kok ombord på Esbern Snare. I forbindelse med FOST kører vi de her øvelser, hvor man leger, man er i krig. Og der er jeg dynamedic på forbinderpladsen, hvor vi behandler de sårede. Der er nok at se til. Alle har en funktion rundt på hele skibet. Det er en fed oplevelse, og det er hårdt. Men hvis alle løfter i flok, så giver det god mening det hele. Altså med hensyn til kabysen er der jo også nogle forholdsregler med, at man skal, at tingene skal spille derude, altså hygiejnemæssigt og alt. Ligesom det også er civilt, at vi har Fødevarestyrelsen, som kommer på besøg. Det gør FOST også her, bare på en lidt anden måde, men stadigvæk, der skal være styr i både papirerne og madvarerne og nedkøling og alt. Så det er fedt. Jeg hedder Mads Vilmos, jeg er 44, har været i søværnet 1,5 år. Efter en karriere ude i restaurationsmiljøet er jeg landet rigtig godt her på Esbern Snare. Og ja, inden for det første år, der skrev jeg en uddannelseskontrakt med skibet her, om at blive proviantbefalingsmand. Så ja, det går stærkt, det går rigtig stærkt. Absolut ingen sejldage, men masser af skole, og ja, nu er vi så herovre på FOST, og hvad har jeg, 60-70 sejldage på mig, så ikke så meget bevendt, men jeg kan styre mine ting ude i kabysen, og det er jo selvfølgelig en af tingene, blandt andet, jeg har. Jeg har ikke prøvet at have sådan en arbejdsplads her før. I restaurationsmiljøet, hvor jeg kommer fra, der er noget mere kamp om pladserne. Vi bliver behandlet rigtig godt, og vi får nogle rigtig gode forhold at arbejde under. Så det er en helt ny verden. Det var en rent tilfældig computerannonce, der gjorde, at jeg søgte ind. Jeg troede, det var noget, man gjorde, når man var 20 år. Men jeg søgte jobbet og kom til samtale, og ja, nu er jeg så 1,5 år senere, jeg er på sergeantskole og overtaget jobbet faktisk som fungerende proviant nu, og sidder og laver menuer og laver indkøb, vagtplaner. Så der har været knald på. Og samtidig med, at vi har gjort skibet klar til FOST, så det har været spændende. Og det tror jeg, det fortsætter med. Det kan jeg ligesom mærke. Jeg bliver fløjet hjem, så snart vi har overstået øvelsen. Så lander jeg i Frederikshavn og fortsætter skolen. Så der bliver ikke nogen studietur til Amsterdam for mit vedkommende. Men der har jeg boet 4 år engang for 17 år siden, så jeg har været der. Det er skønt.